Hej og velkommen til Pommes Grotte. I den her episode her... Episode? Hej og velkommen. Nu skal vi kigge på noget tastatur fra Rockat. De har fået en ny model her på markedet, der hedder Sarura FX. Den almindelige Sarura, den har været der så tid, men nu laver den FX-model her med fuld RGB-styring via deres Rockat Swarm-software. Så lad os se, hvad den kan. Og hvad den indeholder, og så lad os unboxe den, og se, hvad vi kan finde i kassen. Jamen, lad os se, hvad der er i kassen her. Det er meget simpelt, så lad os se, hvad den indeholder. Der ligger tastatur af plastik. Så lad os se, der er en kant heromme. Altså, op med den her. Af plastikken først. Væk med det. Lad os se. Det ser fint ud. Kablerne ligger heromme. Og væk med kassen her også. Sådan der. Men her er tastaturet. Det er lidt støvet. Det er heller ikke en helt ny, det er et review-tastatur, jeg har fået fat i her. Sådan der. Men det er tastaturet i sig selv. Knapperne føles umiddelbart fine lige nu. Jeg skal så vende mig til, at jeg kan mærke, at det område, du normalt spiller og skriver på her, det virker mere smalt, kan jeg allerede mærke nu, i forhold til mine hænder. Så det virker som, det er presset herfra, hvor jeg har hænderne nu, til hertil. Så det er presset lidt sammen. Men umiddelbart føles som en god kvalitet knapper. Det kører med brown switches. Så lad os se, hvad det kan. Nu har vi så fået den sat til her, og som I kan se, så kører... RGB'en derudad med sådan noget rainbow-effekt, tror jeg, det er, de hedder. Umiddelbart føles det som et lækker tastatur med knapperne. Det er lavet i, hvad hedder det, aluminiumsramme. Så hvis jeg laver den her test her, hvor jeg prøver at vride det. Det holder altså rigtig godt. Altså, det vrider sig ikke særlig meget, så... Bestemt virkelig god kvalitet i rammen, som holder på tastaturen her. Og den har noget game mode, og det er game mode, det garanterer for at slå Windows-tasterne fra, og så man ikke kører på dem uheldigvis. Men lad os se, hvad vi ellers har her i, og hvad det har muligheder. Som I kan se, så har vi tastaturet i softwaren nu. Softwaren nu står og viser, at vi kører Rainbow. Og jeg kan se, hvis man skifter, du har fire muligheder på F-tasterne, og med at holde FN-knappen nede og skifte mellem Rockats indprogrammeret temaer. Og du kan se, det ændrer sig i softwaren. Indprogrammeret, hvad hedder det? Funktioner, der er lagt ind i tastatur, så du ikke behøver at bruge softwaren, hvor du har fire faste muligheder. Der har vi den Rockat standard blå, som de kører meget med. Og så har vi noget ripple, og vi har noget fading-effekt, hvor man skifter farver i forskellige farver. Og vi har Rainbow, som de fire faste knapper. Men der er også noget, der hedder Rain her i softwaren. Og det må jeg indrømme, det er en af mine favoritter. Så hvis vi lige siger Apply til den hernede. Bang. Så har vi sådan en regneffekt på hele tastaturet hernede. Hvilket jeg rigtig godt kan lide. Ikke alt det her med, at man sidder og trykker, at den så ruller frem og tilbage i farver. Men jeg kan godt lide den her. Den med at rulle frem og tilbage, jamen det er bare den, der hedder Ripple Effect. Ikke? Også, som vi kan slå til her. Når man så trykker, så kører den ud fra de knapper, du bruger, og det viser selvfølgelig også softwaren, hvilket jeg synes der er lækkert, at den viser, hvad der foregår. Den er ikke altid lige præcis, men den viser det mindst. Der er noget radar, som de fleste kender fra de gamle Knight Rider. Hvis vi prøver at apply til den, bang bang, så står den og skifter farve, mens den kører rundt. Så der er ikke så meget at fortælle lige på softwaremæssigt. Altså man kan lave nogle makroer, du kan med nogle forskellige keyser, du kan gå med funktioner på makroerne, internet, media, knapper osv. Men under custom mode her, der kan du så vælge at sige, at jeg vil gerne have hold kontrol ned for at markere flere. WSAD, eller hvad det hedder, WASD. Og dem vil jeg gerne have en farve. Vi vil gerne have, at de skal være røde. Og selvfølgelig tænde for dem. Sådan der. Og så siger vi apply. Og som I kan se, hvis det er surt. Og så har du kun de fire. Ej, lidt slørt her. Men så har du kun de fire knapper, der lyser op. Den her er det ikke catchlock, fordi den er slået til. Ik? Så nu har vi WASD. Så kunne man gå ind og sige, at vi vil godt have B med. Jamen, lad os gå op i softwaren og sige, at vi vil gerne have B med, og vi vil gerne have, at den skal være gul. Så
Sådan der, dobbeltklik for at vælge. Du kan godt vælge styrken, hvor meget gul der skal være, gradient, der skal være i knappen her. Jeg tror nok, der er noget med, at man kan vælge flere farver, den skal stå med. Men lad os tænde den, og så sige apply. Bang, bang. Og så lyser knappen, og det er så svært at se her, men den lyser i hvert fald op i gul farven. Jeg vil lige prøve at ændre til en farve, der måske er lidt nemmere at se på kameraet. Hvad med blå, måske? Og så siger vi apply til den. On. Lidt nemmere at se i hvert fald. Så rigtig, rigtig lækker måde, nemt at få de knapper op, man skal bruge, når man skal for eksempel game. De kan også sættes op i profiler, sådan, så hver gang du starter for eksempel Counter-Strike, jamen, så er knapperne i de farver, du vil have, hvor du har... Eller de knapper, de har de farver, du vil bruge, ligger køreklare. Så det er jo vildt lækkert. Hvad har vi ellers af spændende ting, som den egentlig kan? Fordi det er lidt begrænset. Umiddelbart, fordi jeg har da set modeller af tastaturet. Jo, her er typing sounds. Man kan simpelthen vælge lydeffekter, når man sidder og skriver på tastatur. Du vil altså ikke gøre, fordi det lyder helvede til, efter min mening. Og det er ikke noget, jeg kommer til at bruge. Det er en sjov gimmick, men det er ikke noget, jeg nogensinde vil komme til at bruge her. Og der er noget repeat, og der er en masse sjove ting her. Jeg har ikke fået kigget det hele igennem endnu overhovedet. Så der er masser af muligheder, man kan lave her i. Men umiddelbart tror jeg bare, at det, jeg kommer til at bruge mest, det er profilmanageren, hvor jeg vælger et spil eller program, jeg skal bruge, og så de knapper, der skal lyses op til de funktioner. Det jeg tror, det er det, jeg kommer til at bruge det mest til. Og så umiddelbart, så tror jeg, den kommer til at stå her og køre på hvad hedder det, rain-effekten i alle farver til daglig. Jeg må sige, at jeg er godt tilfreds, men jeg er helt vild med, at knapperne de er åbnet op, som I kan se her, hvor man kan komme ind under den, så man kan rengøre alle taster. Altså det synes jeg virkelig er en rigtig lækker... Lad os se, om jeg kan ramme her, så jeg kan se. Altså, der er virkelig plads til at få gjort tastaturet rent, så man kan holde det rent, så det ikke bliver beskidt. Dog har jeg lidt til det. Den er heldigvis ikke til at brække, fordi det er en aluramme. Og det synes jeg, det er kanon lækker, så den ligger stabil på bordet, når det er. Men jeg synes, at knapperne måske virker for tæt på hinanden. Alt for tæt sammen. Og så, hvad hedder det, synes jeg også, at de falder for nemt af. De er alt for nemme at tage af, fordi at, der skal ikke ret meget til, så ligger de flyder rundt. For eksempel, hvis man transporterer tastaturet med sig. Men det er en af de cones, jeg har, og så kunne jeg da godt tænke mig, at der var nogle muligheder for at lægge flere lag på i lys og farver. Det mangler de også lidt af, at man kan gøre det. Men umiddelbart et rigtig lækkert tastatur. Det ligger godt på bordet. Det er stabilt, det er hårdt, det er ikke bare et, du vrider, fordi det er lavet i aluminium. Altså det er virkelig, det er ikke bare plastik, det kører i. Og jo, det er rigtigt, ja. Det er, mens vi husker det. Her bagpå, hvis jeg kan holde den, der har vi jo så mulighed for at køre ledningen ud tre steder. Alt efter, hvor man har sine ting til at køre rundt på skrivebordet. Så virkelig lækker tastatur. Den har dog også kun én højdesats, du kan sætte den i. Der er nogle modeller derude, jeg har set, der har to. Men rigtig lækker tastatur her fra Rockhat. Sarura FX-modellen her. Umiddelbart er jeg godt tilfreds med den. Og jeg håber da, at det er tastatur, der vil holde længere tid for mig end mange af de andre, fordi jeg går altid tilbage til min brandtastatur, da jeg ikke er en stor fortaler af mekaniske. Jeg har et lille råd, og det kommer der nok noget nærmere om senere. Med mekaniske tastatur, der kan man gå ned og købe nogle O-ringe, nogle små O-ringe, som du kan poppe ned over knappen her, og så sætte på knappen, sådan så når du trykker, at det ikke klikker så meget. For eksempel med det her brown switches, jeg synes, der er meget lyd i dem. Der kan man med hjælp af nogle små O-ringe fjerne i hvert fald det værste af lyden. Så men det var sådan en lille fremvisning af tastatur. Jeg er spændt på at se, hvordan det kommer til at fungere i længerevarende brug. Og hvis I har nogle kommentarer til og spørgsmål til tastaturet, jamen så svarer jeg gerne på dem. Skriv dem ned i kommentarfeltet. Husk at like, husk at subscribe og hvad der nu ellers er, som alle siger. Indtil næste gang. Vi ses.